learningphrases.com Խնդրում եմ բաժանորդագրվել իմ YouTube-յան ալիքին։ Վստահել ընկերոջը։ At stole på en ven. At stole på en ven. At stole på en ven. Պարտքով փող տալ. At låne penge ud. At låne penge ud. At låne penge ud. Pizza patvirel. At bestille en pizza. At bestille en pizza. At bestille en pizza. Տարբերակ ընտրել. At vælge en løsning. At vælge en løsning. At vælge en løsning. Խելագարվել. At blive sindssyg. At blive sindssyg. At blive sindssyg. Վստահություն ստեղծել. At skabe tillid. At skabe tillid. At skabe tillid. Ոչ ոքի հետ չթողնել. Ikke at efterlade nogen. Ikke at efterlade nogen. Ikke at efterlade nogen. Mekin tsetsel. At banke nogen. At banke nogen. At banke nogen. Ինչ որ մեկին երեկույթի հրավիրել. At invitere nogen til en fest. At invitere nogen til en fest. At invitere nogen til en fest. Tsakhelle tognel. At stoppe med at ryge. At stoppe med at ryge. At stoppe med at ryge. Mekena veranorokel. At reparere en bil. At reparere en bil. At reparere en bil. Aknots krel. At bære briller. At bære briller. At bære briller.
Hetevel sirtin. At følge dit hjerte. At følge dit hjerte. At følge dit hjerte. Arian chenshuma chapel. At måle blodtryk. At måle blodtryk. At måle blodtryk. Nvazetsnel gortsazrkutyuna. At reducere arbejdsløshed. At reducere arbejdsløshed. At reducere arbejdsløshed. Titer Bernel. At fange en sommerfugl. At fange en sommerfugl. At fange en sommerfugl. Mezi pespahel iren. At opføre sig som en voksen. At opføre sig som en voksen. At opføre sig som en voksen. Fejl voronel. At søge efter en fil. At søge efter en fil. At søge efter en fil. Khntranke merjel. At nægte en forespørgsel. At nægte en forespørgsel. At nægte en forespørgsel. Gushakel meki tarikh. At gætte en persons alder. At gætte en persons alder. At gætte en persons alder. Lav hot unenal. At dufte godt. At dufte godt. At dufte godt. Khurut tal. At give et råd. At give et råd. At give et råd. Nakar nakarel. At tegne et billede. At tegne et billede. At tegne et billede. Dashnamuri daseri hajakhel. At tage klaverlektioner. At tage klaverlektioner. At tage klaverlektioner.
ճանաչել կասկածյալին. At identificere den mistænkte. At identificere den mistænkte. At identificere den mistænkte. Sovorel germaneren. At lære tysk. At lære tysk. At lære tysk. Mekin tuiltal inchvor ban anel. At tillade nogen at gøre noget. At tillade nogen at gøre noget. At tillade nogen at gøre noget. Girktabel. At printe en bog. At printe en bog. At printe en bog. Աշխարհը ուսումնասիրել. At udforske verden. At udforske verden. At udforske verden. Ճշմարտությունը իմանալ. At opdage sandheden. At opdage sandheden. At opdage sandheden. Լուսանկարը մեծացնել. At forstørre et billede. At forstørre et billede. At forstørre et billede. Hashvarkel Shawiti Marjan. At udregne profitmargin. At udregne profitmargin. At udregne profitmargin. Vichel usuchi het. At diskutere med læreren. At diskutere med læreren. At diskutere med læreren. Խնդիրներից խուսափել. At undgå problemer. At undgå problemer. At undgå problemer. Haskanal mtatselakerpe. At forstå mentaliteten. At forstå mentaliteten. At forstå mentaliteten.
Mekin Tarel. At begrave nogen. At begrave nogen. At begrave nogen. Kanchatesel yeganaka. At forudse vejret. At forudse vejret. At forudse vejret. Ængerutjun himnel. At grundlægge en virksomhed. At grundlægge en virksomhed. At grundlægge en virksomhed. Girk Genel. At købe en bog. At købe en bog. At købe en bog. Kov Kathel. At malke en ko. At malke en ko. At malke en ko. Vat hot unenal. At lugte dårligt. At lugte dårligt. At lugte dårligt. Yerkrasharjits perkvel. At overleve et jordskælv. At overleve et jordskælv. At overleve et jordskælv. Haytararel nor artadranki masin. At annoncere et nyt produkt. At annoncere et nyt produkt. At annoncere et nyt produkt. Avelatsnel mikich shakar. At tilføje noget sukker. At tilføje noget sukker. At tilføje noget sukker. Datarkel mi bajak. At tømme et glas. At tømme et glas. At tømme et glas. Karavarel ashkhara. At regere verden. At regere verden. At regere verden. Khostuma katarel. At leve op til et løfte. At leve op til et løfte. At leve op til et løfte.
Vachar Ganzel. At afkræve et gebyr. At afkræve et gebyr. At afkræve et gebyr. Ինչ որ բանի մասին խոսել. At tale om noget. At tale om noget. At tale om noget. Ոչ ոքի չվնասել. At gøre nogen ondt. At gøre nogen ondt. At gøre nogen ondt. Ենթարկվել օրենքին. At overholde loven. At overholde loven. At overholde loven. Gartnik pahel. At holde på en hemmelighed. At holde på en hemmelighed. At holde på en hemmelighed. Ushanal. At være sent på den. At være sent på den. At være sent på den. Tørchel depi lusin. At flyve til månen. At flyve til månen. At flyve til månen. Zi tambel. At sadle en hest. At sadle en hest. At sadle en hest. Nvastatsnel mekin. At ydmyge nogen. At ydmyge nogen. At ydmyge nogen. Իրեն մեղավոր ճանաչել. At erklære sig skyldig. At erklære sig skyldig. At erklære sig skyldig. Mi bajak surch aracharkel. At tilbyde en kop kaffe. At tilbyde en kop kaffe. At tilbyde en kop kaffe. Aracharka. Hed vertsnel.
at trække et tilbud tilbage. At trække et tilbud tilbage. At trække et tilbud tilbage. Harsanik planavurel. At planlægge et bryllup. At planlægge et bryllup. At planlægge et bryllup. Kshrakarer bartsatsnel. At løfte vægte. At løfte vægte. At løfte vægte. Ուղեկցել մեկին օդանավակայան. At ledsage nogen til lufthavnen. At ledsage nogen til lufthavnen. At ledsage nogen til lufthavnen. Bank talanel. At røve en bank. At røve en bank. At røve en bank. Jerk jerkel. At synge en sang. At synge en sang. At synge en sang. Patandin azatel. At befri et gissel. At befri et gissel. At befri et gissel. Lurmanal. At forblive stille. At forblive stille. At forblive stille. Ushadir lesel. At lytte omhyggeligt. At lytte omhyggeligt. At lytte omhyggeligt. Hashvel minchev tasse. At tælle til 10. At tælle til 10. At tælle til 10. Vakain pashpanel. At beskytte et vidne. At beskytte et vidne. At beskytte et vidne. Khatan apahovel. At give et incitament. At give et incitament.
At give et incitament. Խնդիրը լուծել. At løse problemet. At løse problemet. At løse problemet. Կամուրջ կառուցել. At konstruere en bro. At konstruere en bro. At konstruere en bro. Որևէ տարածաշրջանում խաղաղությունը վերականգնել. At pacificere en region. At pacificere en region. At pacificere en region. Ողջ մնալ. At overleve. At overleve. At overleve. Անդամակցել քաղաքական կուսակցության. At slutte sig til et politisk parti. At slutte sig til et politisk parti. At slutte sig til et politisk parti. Haknavel arkajadester pes. At klæde sig som en prinsesse. At klæde sig som en prinsesse. At klæde sig som en prinsesse. Janch Spanel. At dræbe en flue. At dræbe en flue. At dræbe en flue. Նմանակել մեկին. At imitere nogen. At imitere nogen. At imitere nogen. Maraton. Fazel. At løbe en maraton. At løbe en maraton. At løbe en maraton. Mernel Yeritasart. At dø ung. At dø ung. At dø ung. Մեկին նախանձել ինչ որ բանի համար. At misunde nogen for noget. At misunde nogen for noget.
At misunde nogen for noget. Antesel hagortagrutyuna. At ignorere en besked. At ignorere en besked. At ignorere en besked. Terapochvel Paris. At flytte til Paris. At flytte til Paris. At flytte til Paris. Inknakertvel. At uddanne sig selv. At uddanne sig selv. At uddanne sig selv. Tsar Bartranal. At klatre et træ. At klatre et træ. At klatre et træ. Ինչ որ մեկին ծափահարել. At klappe af nogen. At klappe af nogen. At klappe af nogen. Պատասխանել հարցին. At svare på et spørgsmål. At svare på et spørgsmål. At svare på et spørgsmål. Namakanisher havakel. At samle frimærker. At samle frimærker. At samle frimærker. Ինքնա դիմանկար նկարել. At male et selvportræt. At male et selvportræt. At male et selvportræt. Գտնել հարցի պատասխանը. At finde et svar på spørgsmålet. At finde et svar på spørgsmålet. At finde et svar på spørgsmålet. Moranal gakhnabara. At glemme passwordet. At glemme passwordet. At glemme passwordet. Khagal kanonnerov. At spille efter reglerne. At spille efter reglerne. At spille efter reglerne. Tarberak Andrel.
at vælge en løsning. At vælge en løsning. At vælge en løsning. Hetzaniv kashel. At køre på cykel. At køre på cykel. At køre på cykel. Namak kartal. At læse et brev. At læse et brev. At læse et brev. Paymanagir kankhel. At afslutte en kontrakt. At afslutte en kontrakt. At afslutte en kontrakt. Agotel Astun. At bede til Gud. At bede til Gud. At bede til Gud. Hagortagrutyun uarkel. At sende en besked. At sende en besked. At sende en besked. Amusnanal kanoj het. At gifte sig med en kvinde. At gifte sig med en kvinde. At gifte sig med en kvinde. Anun goral. At råbe et navn. At råbe et navn. At råbe et navn. Երեխայի պես իրեն պահել. At opføre sig som et barn. At opføre sig som et barn. At opføre sig som et barn. Լվացքը չորացնել. At tørre vasketøjet. At tørre vasketøjet. At tørre vasketøjet. Gætni mæch posporel. At grave et hul i jorden. At grave et hul i jorden. At grave et hul i jorden. Orenk khaghtel. At bryde loven. At bryde loven. At bryde loven.
ինչ-որ մեկին կարոտել. At savne nogen. At savne nogen. At savne nogen. Դիպչել նրա մաշկին. At røre hendes hud. At røre hendes hud. At røre hendes hud. Stop օգնություն կանչել. At ringe efter en ambulance. At ringe efter en ambulance. At ringe efter en ambulance. Mom varel. At tænde et stearinlys. At tænde et stearinlys. At tænde et stearinlys. Heranal. At gå væk. At gå væk. At gå væk. Կորցնել վերահսկողությունը. At miste kontrol. At miste kontrol. At miste kontrol. Շտապել դատողություն անելու մեջ. At drage forhastet dom. At drage forhastet dom. At drage forhastet dom. Sanunda Marcel. At fordøje mad. At fordøje mad. At fordøje mad. Ծրագիր կազմել. At organisere et projekt. At organisere et projekt. At organisere et projekt. Ոչ մեկին չվնասել. Ikke at skade nogen. Ikke at skade nogen. Ikke at skade nogen. Zink grill. At bære en pistol. At bære en pistol. At bære en pistol. Taxi Brunel. At tage en taxa. At tage en taxa. At tage en taxa. Խոստովանել
Hansagortutyun. At tilstå en forbrydelse. At tilstå en forbrydelse. At tilstå en forbrydelse. Tei khmel. At drikke te. At drikke te. At drikke te. Ելույթունենալ հերոստատեսությամբ. At komme på TV. At komme på TV. At komme på TV. Երկիր ղեկավարել. At regere et land. At regere et land. At regere et land. Կախված լինել ինչ-որ բանից. At være afhængig af noget. At være afhængig af noget. At være afhængig af noget. Ինչ որ բան ոչնչացնել. At ødelægge noget. At ødelægge noget. At ødelægge noget. Fejl stegtsel. At oprette en fil. At oprette en fil. At oprette en fil. Zu khashel. At koge et æg. At koge et æg. At koge et æg. Anhamper spasel. At se fremad. At se fremad. At se fremad. Mekin martaraver netel. At udfordre nogen. At udfordre nogen. At udfordre nogen. Barevel nor harevanin. At hilse på en nabo. At hilse på en nabo. At hilse på en nabo. Logarane makrel. At rengøre badeværelset. At rengøre badeværelset. At rengøre badeværelset.
Mekena unenal. At eje en bil. At eje en bil. At eje en bil. Taknavel antarum. At skjule sig i skoven. At skjule sig i skoven. At skjule sig i skoven. Aporini hrazen argravel. At konfiskere illegale våben. At konfiskere illegale våben. At konfiskere illegale våben. Hartsakvel meki vra. At angribe nogen. At angribe nogen. At angribe nogen. Napatak hetapendel. At forfølge et mål. At forfølge et mål. At forfølge et mål. Vestatsnel mekin. At gøre nogen ked af det. At gøre nogen ked af det. At gøre nogen ked af det. Inchvor ban argravel. At konfiskere noget. At konfiskere noget. At konfiskere noget. Stanal Nobelian Mrzanak. At modtage Nobelprisen. At modtage Nobelprisen. At modtage Nobelprisen. Dataretsnel yerajshtutyuna. At sætte musik på pause. At sætte musik på pause. At sætte musik på pause. Hamozel mekin inchvor ban anel. At overbevise nogen om noget. At overbevise nogen om noget. At overbevise nogen om noget. Datar vertsnel. At tage en pause. At tage en pause. At tage en pause. Katarel arachadranka yot orum. At gennemføre en opgave på 7 dage.
at gennemføre en opgave på 7 dage. At gennemføre en opgave på 7 dage. Աշխատել գործարանում. At arbejde i en fabrik. At arbejde i en fabrik. At arbejde i en fabrik. Հաճախորդի պահանջը բավարարել. At tilfredsstille en kundes behov. At tilfredsstille en kundes behov. At tilfredsstille en kundes behov. Պայքարել հանուն արդարության. At kæmpe for retfærdighed. At kæmpe for retfærdighed. At kæmpe for retfærdighed. Anzamp handipel. At møde en person. At møde en person. At møde en person. Ներկել մազերս. At farve mit hår. At farve mit hår. At farve mit hår. Կերակրել կենթանուն. At give et dyr mad. At give et dyr mad. At give et dyr mad. Նույն սենյակում ապրել. At dele et værelse. At dele et værelse. At dele et værelse. Ինչ որ մեկին կծել. At bide nogen. At bide nogen. At bide nogen. Խոստանալ օգնել. At love at hjælpe. At love at hjælpe. At love at hjælpe. Անցնել ճանապարհը. At krydse vejen. At krydse vejen. At krydse vejen. Hampurel gortin. At kysse en frø. At
At kysse en frø. At kysse en frø. Gyank perkel. At redde et liv. At redde et liv. At redde et liv. Hamagortsaktsel vostikanutyan het. At samarbejde med politiet. At samarbejde med politiet. At samarbejde med politiet. Voroshum kayatsnel. At beslutte sig. At beslutte sig. At beslutte sig. Shpotel mekin urishi het. At forveksle en med en anden. At forveksle en med en anden. At forveksle en med en anden. Nerel mekin. At tilgive nogen. At tilgive nogen. At tilgive nogen. Handipmane. Masnaktsel. At deltage i møde. At deltage i møde. At deltage i møde. Երկրորդ հնարավորություն ստանալ. At få en chance til. At få en chance til. At få en chance til. Amachel. At føle sig skamfuld. At føle sig skamfuld. At føle sig skamfuld. Aprank nermutsel ayl yerkrits. At importere varer fra et andet land. At importere varer fra et andet land. At importere varer fra et andet land. Buisere jerel. At vande planter. At vande planter. At vande planter. Marzvel amen or. At træne dagligt. At træne dagligt. At træne dagligt. Karavarutyun zevavorel.
at forme en regering. At forme en regering. At forme en regering. Zanki ichnel. At knæle. At knæle. At knæle. Torte, katorneri bajanel. At opdele en kage i stykker. At opdele en kage i stykker. At opdele en kage i stykker. Vochinch chimanal. At vide alting. At vide alting. At vide alting. Vocation chel urishnerin. At inspirere andre. At inspirere andre. At inspirere andre. Yerpek chahanznvel. Aldrig at give op. Aldrig at give op. Aldrig at give op. Film detail. At se en film. At se en film. At se en film. Kırkınel nakhadasutyuna. At gentage sætningen. At gentage sætningen. At gentage sætningen. Hamakarkiche miatsnel. At tænde for computeren. At tænde for computeren. At tænde for computeren. Napatakin hasnel. At opnå et mål. At opnå et mål. At opnå et mål. Teste zahorel. At fejle en test. At fejle en test. At fejle en test. Du tapakel. At stege et æg. At stege et æg. At stege et æg. Nu
նվագախումբ ղեկավարել. At dirigere et orkester. At dirigere et orkester. At dirigere et orkester. Ողջունել մեկին. At byde nogen velkommen. At byde nogen velkommen. At byde nogen velkommen. Fejlpatchenel. At kopiere en fil. At kopiere en fil. At kopiere en fil. Որոշ դժվարությունների հանդիպել. At gå problemer i møde. At gå problemer i møde. At gå problemer i møde. Hargel ayl davananknere. At respektere religioner. At respektere religioner. At respektere religioner. Բացատրել կատակը. At forklare en vits. At forklare en vits. At forklare en vits. Խնդիր առաջացնել. At skabe problemer. At skabe problemer. At skabe problemer. Տարապել ընկճախտից. At lide af depression. At lide af depression. At lide af depression. Senyaka zartarel. At dekorere dit værelse. At dekorere dit værelse. At dekorere dit værelse. Ձերքը բռնել. At holde i hånden. At holde i hånden. At holde i hånden. Tun veradarnal. At vende hjem. At vende hjem. At vende hjem. Handipum kazmakerpel. At arrangere et møde.
At arrangere et møde. At arrangere et møde. Kar netel. At kaste en sten. At kaste en sten. At kaste en sten. Pahel havasarakashrutyuna. At opretholde ligevægt. At opretholde ligevægt. At opretholde ligevægt. Sksel haskanal. At begynde at forstå. At begynde at forstå. At begynde at forstå. Darnal pastaban. At blive advokat. At blive advokat. At blive advokat. Matatsel inchvor bani massin. At tænke på noget. At tænke på noget. At tænke på noget. Mekin lavutyun anel. At gøre nogen en tjeneste. At gøre nogen en tjeneste. At gøre nogen en tjeneste. Ashghatokh patrastel. At træne en ansat. At træne en ansat. At træne en ansat. Hasnel napatakin. At nå målet. At nå målet. At nå målet. Davajanel mekin. At forråde nogen. At forråde nogen. At forråde nogen. Achtotel otte. At forurene luften. At forurene luften. At forurene luften. Sanzan paronakel. At indeholde gluten. At indeholde gluten. At indeholde gluten.
Ներողություն խնդրել, ինչ որ բանի համար. At undskylde til nogen for noget. At undskylde til nogen for noget. At undskylde til nogen for noget. Ամբողջ գիշեր սովորել. At studere hele natten lang. At studere hele natten lang. At studere hele natten lang. Gumar vastakel. At tjene penge. At tjene penge. At tjene penge. Kılhatsav unenal. At have hovedpine. At have hovedpine. At have hovedpine. Hartstall. At stille et spørgsmål. At stille et spørgsmål. At stille et spørgsmål. Օգտվել հեռախոսից. At bruge en telefon. At bruge en telefon. At bruge en telefon. Նկարագրել մեկին. At beskrive en person. At beskrive en person. At beskrive en person. Mekin Hanel Khambits. At ekskludere nogen fra en gruppe. At ekskludere nogen fra en gruppe. At ekskludere nogen fra en gruppe. Ինչ որ բանի մասին կարծիք հայտնել. At udtrykke en mening om noget. At udtrykke en mening om noget. At udtrykke en mening om noget. Սիրահարվել. At blive forelsket. At blive forelsket. At blive forelsket. Mahanal coronavirusit. At dø af coronavirus. At dø af coronavirus. At dø af coronavirus. Impeachment hajtararel nakhagahin.
at anklage en præsident. At anklage en præsident. At anklage en præsident. Gjenskjell Jogovertin. At undertrykke folket. At undertrykke folket. At undertrykke folket. Entrutyunnerum hagtanak tanel. At vinde et valg. At vinde et valg. At vinde et valg. Paterasm haytararel. At erklære krig. At erklære krig. At erklære krig. Team regavarel. At styre et team. At styre et team. At styre et team. Arshatanki dimel. At ansøge om et job. At ansøge om et job. At ansøge om et job. Kun matnel. At falde i søvn. At falde i søvn. At falde i søvn. Inchvor ban artaratsnel. At retfærdiggøre noget. At retfærdiggøre noget. At retfærdiggøre noget. Fejl på han selv. At overføre en fil. At overføre en fil. At overføre en fil. Vågormutjun khantrel. At trygle om noget. At trygle om noget. At trygle om noget. Hegel barere. At stave et ord. At stave et ord. At stave et ord. Bazmapatkel jankere. At øge indsatsen. At øge indsatsen. At øge indsatsen.
Dure pakkel. At lukke døren. At lukke døren. At lukke døren. Pasta tucht tarkmanel. At oversætte et dokument. At oversætte et dokument. At oversætte et dokument. Germaneren dasavandel. At undervise i tysk. At undervise i tysk. At undervise i tysk. Stapel. At skynde sig. At skynde sig. At skynde sig. Anznagire skanavorel. At scanne dit pas. At scanne dit pas. At scanne dit pas. Ճանապարհորդել արդերկրով. At rejse udenlands. At rejse udenlands. At rejse udenlands. Ինչպես խրախուսել մեկին առողջ սնունդ ուտել. Sådan opmuntres nogen til at spise sundt. Sådan opmuntres nogen til at spise sundt. Sådan opmuntres nogen til at spise sundt. Giranal. At tage på i vægt. At tage på i vægt. At tage på i vægt. En tunnel hravere. At acceptere en invitation. At acceptere en invitation. At acceptere en invitation. Kershel charvokinerin. At forvise dårlige ånder. At forvise dårlige ånder. At forvise dårlige ånder. En tunnel sakhala. At indrømme en fejltagelse. At indrømme en fejltagelse. At indrømme en fejltagelse. Arita. Բաց չթողնել. At gribe en chance.
At gribe en chance. At gribe en chance. Որևէ լեզվով խոսել. At tale et sprog. At tale et sprog. At tale et sprog. Ձևաթուղթ լրացնել. At udfylde en formular. At udfylde en formular. At udfylde en formular. Schøjel megin. At kærtegne nogen. At kærtegne nogen. At kærtegne nogen. Վերակառուցել քաղաքը. At genopbygge byen. At genopbygge byen. At genopbygge byen. Ուշադրություն գրավել. At skabe opmærksomhed. At skabe opmærksomhed. At skabe opmærksomhed. Vark tramadrel. At yde et lån. At yde et lån. At yde et lån. Երկ ներբեռնել. At download en sang. At download en sang. At download en sang. Tema knarkel. At diskutere et emne. At diskutere et emne. At diskutere et emne. Շրջադարձային պահ լինել. At stå ved en skillevej. At stå ved en skillevej. At stå ved en skillevej. Adamant goganal. At stjæle en diamant. At stjæle en diamant. At stjæle en diamant. Elektronain namak grel. At skrive en e-mail. At skrive en e-mail. At skrive en e-mail. Prins
Jeppel. At koge ris. At koge ris. At koge ris. Arachin avartel. At slutte først. At slutte først. At slutte først. Tagte inknatir patrastel. At folde en papirflyver. At folde en papirflyver. At folde en papirflyver. Aprank vacharel. At sælge et produkt. At sælge et produkt. At sælge et produkt. Jerungnere katrel. At klippe fingernegle. At klippe fingernegle. At klippe fingernegle. Khanzor utel. At spise et æble. At spise et æble. At spise et æble. Nav khortakel. At sænke en båd. At sænke en båd. At sænke en båd. Hansagortsin zerpakalel. At arrestere en kriminel. At arrestere en kriminel. At arrestere en kriminel. Mi ambogj karogutyun arjenal. At koste en formue. At koste en formue. At koste en formue. Ajaktsel tsnognerin. At støtte forældre. At støtte forældre. At støtte forældre. Inchvor mekov hianal. At beundre nogen. At beundre nogen. At beundre nogen. Hartsum anskatsnel. At gennemføre en undersøgelse. At gennemføre en undersøgelse. At gennemføre en undersøgelse.
Motenal Shana. At nærme sig en hund. At nærme sig en hund. At nærme sig en hund. Pohel Ashkara. At ændre verden. At ændre verden. At ændre verden. Mekina Varel. At køre bil. At køre bil. At køre bil. Tsankanal inchvor mekin. At begære nogen. At begære nogen. At begære nogen. Gaitakrutyana dimanal. At modstå fristelse. At modstå fristelse. At modstå fristelse. Gushakel apagan. At spå om fremtiden. At spå om fremtiden. At spå om fremtiden. Voroshel inchvor ban anel. At beslutte sig for at lave noget. At beslutte sig for at lave noget. At beslutte sig for at lave noget. Zerk sekhmel. At give hånd. At give hånd. At give hånd. Gitelik zerk berel. At erhverve viden. At erhverve viden. At erhverve viden. Risk parunakel. At bære en risiko. At bære en risiko. At bære en risiko. Patkanel mi khmbi. At høre til en gruppe. At høre til en gruppe. At høre til en gruppe. Mergel brnutyuna. At afstå fra vold. At afstå fra vold.
At afstå fra vold. Inknatir nestel. At gå ombord på en flyvemaskine. At gå ombord på en flyvemaskine. At gå ombord på en flyvemaskine. Ինչ որ մեկի հետ պարել. At danse med nogen. At danse med nogen. At danse med nogen. Հաստատել թեկնածուին. At godkende en kandidat. At godkende en kandidat. At godkende en kandidat. Խաղաղ աշխարհ պատկերացնել. At forestille sig en fredfyldt verden. At forestille sig en fredfyldt verden. At forestille sig en fredfyldt verden. Վիրավորել ինչ-որ մեկին. At fornærme nogen. At fornærme nogen. At fornærme nogen. Mekin stipel inchvor ban anel. At tvinge nogen til at gøre noget. At tvinge nogen til at gøre noget. At tvinge nogen til at gøre noget. Dure takel. At banke på døren. At banke på døren. At banke på døren. Handisatesin dimel. At henvende sig til et publikum. At henvende sig til et publikum. At henvende sig til et publikum. Poch vatnel. At spille penge. At spille penge. At spille penge. Fejl, kam tøgtapanak, jinjel. At slette en fil eller mappe. At slette en fil eller mappe. At slette en fil eller mappe. Mi kom kashvel. At træde til side. At træde til side.
At træde til side. Kønnutjune hansnel. At bestå en eksamen. At bestå en eksamen. At bestå en eksamen. Sut asel. At lyve. At lyve. At lyve. Oknel mekin. At hjælpe nogen. At hjælpe nogen. At hjælpe nogen. Spasel amenavatin. At forvente det værste. At forvente det værste. At forvente det værste. Kvirkel. At afgive stemme. At afgive stemme. At afgive stemme. Havatal astun. At tro på Gud. At tro på Gud. At tro på Gud. Bajanortagervel YouTubean aliki. At tegne abonnement på en YouTube-kanal. At tegne abonnement på en YouTube-kanal. At tegne abonnement på en YouTube-kanal. Shrekatsnel dure. At smække døren. At smække døren. At smække døren. Hanel vartaka. At trække stikket. At trække stikket. At trække stikket. Goral khosapogi mech. At skrige ind i mikrofonen. At skrige ind i mikrofonen. At skrige ind i mikrofonen. Shana zbosanki tanel. At gå tur med hunden. At gå tur med hunden. At gå tur med hunden. Երեխայի պես լաց լինել. At græde som et barn. At
At græde som et barn. At græde som et barn. Hetevankneru antesel. At ignorere konsekvenserne. At ignorere konsekvenserne. At ignorere konsekvenserne. Arjun Hansnell. At donere blod. At donere blod. At donere blod. Atamnere makrel. At børste tænder. At børste tænder. At børste tænder. April Berlinum. At bo i Berlin. At bo i Berlin. At bo i Berlin. Paha vajelel. At nyde øjeblikket. At nyde øjeblikket. At nyde øjeblikket. Patuhana batsel. At åbne et vindue. At åbne et vindue. At åbne et vindue. Ընկերություն ղեկավարել. At styre en virksomhed. At styre en virksomhed. At styre en virksomhed. Zanandian Ornashel. At fejre en fødselsdag. At fejre en fødselsdag. At fejre en fødselsdag. Ընկերոջը գրկել. At kramme en ven. At kramme en ven. At kramme en ven. Համաձայնել մեկի հետ. At være enig med nogen. At være enig med nogen. At være enig med nogen. learningphrases.com. Խնդրում եմ բաժանորդագրվել իմ YouTube-յան ալիքին.